Skal man finde en tvangsauktion i dag, er det sådan, at alle tvangsauktioner skal offentliggøres i et på egen kendt dagblad. I dag kommer alle tvangsauktioner også på internettet, og man kan finde det på itvang.dk og på tvangsauktioner.dk. Det er muligt fra disse internetsider at downloade alle salgsopstillingens sider og dermed gøre sig fuldstændig bekendt med tvangsauktionsopstillingen. Typisk kan man få lov til at se en ejendom inden tvangsauktionen én gang, og det kan man se enten i annoncen, hvornår der er besigtigelse, eller man kan få oplysningen ved at ringe til advokaten, som har tvangsauktionen. Det er meget vigtigt i forbindelse med forberedelse til en tvangsauktion at gøre sig klart, at en tvangsauktion bliver gennemført på 10-20 minutter. Derfor kan det være en god idé at møde op til en tvangsauktion, som er offentlig, 1 eller 2 gange, før man selv skal byde. Derudover er det en god idé at have en erfaren advokat med til tvangsauktionen. En advokat kan hjælpe en køber i forberedelsen af en tvangsauktion ved at gennemgå salgsopstillingen. I salgsopstillingen findes alle de relevante papirer, derunder hvor stor sikkerhedsstillelsen skal være, hvilket er væsentligt. Salgsopstillingen indeholder derudover en række andre forhold, derunder om ejendommen er udlejet, om der kan være forureningsproblemer eller andet.